Er du terapeut, coach eller behandler, så har jeg et tip til dig. Det er et meget enkelt spørgsmål, men det er meget effektivt, og du kan bruge det igen og igen og igen. Hvem føler dette? Det, som du kan bruge spørgsmålet til, det er, at du kommer nedenunder nogle følelsesmæssige lag, så du kan komme dybere og mærke, hvad er det egentlig, der trigger. Fordi der ligger noget sårbart eller noget, som er lidt bøvlet, som man lige umiddelbart får en automatreaktion på. Men det her hjælper dig til at komme dybere på en meget enkel måde. Du får et eksempel. Lad os sige, at jeg er irriteret på Frank. Og så spørger jeg mig selv, hvem er det, der er irriteret? Og så trækker jeg vejret ind i kroppen, mærk efter. Det er hende, der vil have, at Frank skal være anderledes. Hvem er det? Og så må jeg igen ind og mærke. Det er hende, der ikke kan acceptere, at Frank er, som han nu er. Ind igen. Det er hende, der ikke får sin behov dækket. Og hvem er så det, der ikke får sin behov dækket? Så du hele tiden går du længere ind i det. Og når jeg så mærker efter, hvem er det, der ikke får sin behov dækket, så møder jeg hende. Jeg kan mærke, at det er både noget nutidigt, men det er også noget fortidigt, så der er noget, der er koblet. Og derfor bliver det lidt mere ladet. Og så kan jeg drage omsorg for hende. Hende, som ikke fik sin behov dækket. Men jeg behøver ikke være irriteret længere. Det er selvfølgelig lidt sørgeligt, men det irriterer mig ikke længere. Når det er så sagt, så kan det jo godt være, at der er noget, der skal ordnes med ham der Frank. Og det må man jo så gøre. Men det, der er vigtigt, det er, at du kommer ud i verden på en helt anden måde, når du selv også tager ejerskab fra, hvordan du bliver ramt i kontakten. Jeg er Anne Jørgensen. Jeg har firmaet Life Process nu i 39 år, og jeg har udviklet den indre krafts metode, som jeg hjælper terapeuter, behandlere osv. til at virkelig stå op i deres egen faglighed, at de kan komme indenfra og ud og give det på en måde, som virkelig stemmer for dem. Så de kan vågne om morgenen og sige, for filan da et fedt job, jeg har. Det er sådan, det skal være. Hvis du gerne vil understøtte den proces yderligere, så vil jeg forære dig 2 lydfiler, du kan downloade ved at klikke her på se mere-knappen. De understøtter i den grad dit kropslige nærvær. Og det har du brug for, det har vi alle sammen brug for, hvis vi virkelig gerne vil stå op for os selv, fordi det er vigtigt, at du også kan mærke noget, i stedet for kun at bruge det mentale mindset.